Nu er der kamp med et twist, og fokus er på jeres samarbejde som hold. Der spilles på to hold med to små mål. Bolden må ikke komme under vandet, og spillerne må ikke drukne hinanden. Man må ikke skyde på mål, før bolden er over midten, og alle på holdet har rørt bolden. Når et hold har scoret, starter holdene på hver sin banehalvdel. Husk, at i det her format kan enkelte spillere ikke bare svømme og skyde. Det træner sammenspil, og spillernes evne til at bevæge sig for hinanden. Holdet skal altså spille sammen for at vinde. Prøv at lade alle afleveringer være så præcise som muligt. Reglerne skal tilpasses til spillernes niveau, så de må gå, stå, hoppe eller svømme. Banen kan også gøres større eller mindre for at tilpasse udfordringen.